Hej og velkommen til episode 2 af Poke MMO med Viceguy og Stillinger. I dag skal vi ud i skoven, der ligger et eller andet sted ud til venstre og så op til højre. Og så skal vi dræbe nogle folk, og så skal vi... Det ved jeg godt. Vi skal op igennem en skov, så skal vi op til det første gem, der er. Vi skal på skovtur, som Viceguy skriver. Så nok med Viceguy, skal ind i flip og lad os... Kom i gang. Kom i gang, okay. Det er ikke det, vi har ventet på dig de sidste 10 minutter. Så hey, hiya something. How you doing? Og så skal vi se, hvordan er, vi så fanger vores første. See, this is Spellbug City's gym. It's a gym sign. Look for whenever you're looking for a gym. Okay. Ja. What? Det du lige forstyrrer mig så meget med det. Hvis du fortæller mig det en gang til, så bliver jeg sur. Oh, inside. Okay, så vi skal åbne mig indenfor, eller hvad? Ja, okay, vi sidder med indenfor. Okay, fair nok. Så vi skulle herind. Ja, det er først efter, vi har aktiveret den her. Det er lige meget. Så vi nok snakke med vores far, eller ikke. Ja. Åh, det gym her kan jeg godt huske. Ja, det er hvor der er de forskellige mure der. Ja, det er nice, hvor måske de forskellige rum, ja. Weakness og bla bla bla. Ej, der kom ind en mand kun. Åh, okay, ikke ham. Det er Wally. Ja, Wally. Eva. Åh, det er godt. Hold op, det er godt. Dad, lad os se. Dad. Aha. Let's see if the six ago. Oh! Så går vi bare en tur nu. Og nu skal I så vise os, hvordan der er med fanger inden Pokémon. Har vi ligesom lært det for 10 minutter siden, han har sagt. Jo, men det er jo så lært, at det er lige svært at begynde at vinde i folk, der ikke gider ham. Hvorfor kan du ikke bare sige, jeg har ved det godt, gå væk. Det skal vi igennem, så det er basically ikke. Det er en tutorial, Dad, så... Bye. Hold nu kæft, Dad. Jeg kan ikke høre. Bare stenkop. Vel. Til Rosborough Town åbenbart, nice. Ja, Rosborough Town. Det er det første by, vi kommer til, hvor der er Jim. Det er et eller andet. Rosborough. What the fuck? Kommer du snart? Ja, jeg er ud. Jeg har været et lagt af dine. Kom, slå på, mand. Åh, nej. Nu kommer der en farlig mand bag os. Åh, nej. Det er den pædofile. Let me guess, from the way you're dressed, you're your Pokemon trainer, yeah. Dirty land, dirty, I'm roaming. Dirty. I'm roaming the land, yeah. Okay. Supporting by. Nå, lad os komme herop. Jeg ser også, der er træner hernede, skal vi sætte dem? Vi skal tage alle sammen. Kan vi ikke træne med det knæk derinde af? Han åbenbart delte med os. Så hende er vi ikke til os. Jo. Han vil vi gerne. Jeg har med knæk med, ja. Ja, han står så herovre mig, ja, med. Han står et andet sted af mig. Ja, det... Jeg skal lige intercepte ham. Ja. Interception! Shut up. Så jeg vil sige, jeg også har gjort det. 6 sekunder. Jo. Level 5. Hey! Level 5 og 6 sekunder mod level 13. Confusion. Not Torchic. Get wrecked. Confusion. Dead. He dead. He dead? Yep, C-dot. Level 7 C-dot, mand. Get wrecked. Du bruger bite. Bide. Men det er det forkerte at bide. Jeg ved godt, den døde. Det er Cider. Er det Cider? Ja, mand. Åh, Cider. Æb Cider. Ja, så længe det er det der sommersby-pis, eller hvad der. Det skal jeg ikke kunne slappe på. I want to leave my footprints. Disappear, Craig. Okay. Er det dobbelt duel, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Der var en anden fisker til tosset. Okay, ja. Jamen, det er bare en spørgsmål, måske være en dobbelt duel. Næh. Magikarp! Magikarp, Magikarp! Nej, ikke alt det der Magikarp. det er Karpernes konge, det ved du også godt. Nu er han ikke KO. Var ikke KO. Nice. I hvert fald ham, nu tog jeg den øverste først. Ja, okay. Det gjorde du også, kan jeg se. Ja, det er nederste, kunne man ikke gøre noget med. Det kan jeg se. Ember er not very effective, men det driver næsten alligevel. Torchic power. How are you doing? Torchic power. Wow, det er tre slag. Kan du bruge tre slag? Ja, det er jo en Torchic for helvede. Det er sgu da lige meget, så lad mig bruge Ember din gorilla, altså. Det er det eneste, der skader noget, jo. Der er nej, bruger du din Rast, din store gorilla? Der skal jeg til at skifte ud, det er jo ikke to runder, jeg skal bruge det. Nej, du bruger en runde på at skifte ud. Ja, så skal jeg bruge to runder på at skade. Nej, du one-hit KO'er den. Fuck, jeg vidste, jeg farer i zonen. Jeg kan huske, vi løb frem og tilbage her 1000 gange over i Patesco. Gør vi det? Jeg kan huske det her område, vi bare løb frem og tilbage, efter vi ledte efter et eller andet, tror jeg. Det kan godt være. Nej, en 6 sekunder level 7. For pokker det, mand. Raz, kan du lige nok den? Nej, den døde næsten. Torchic power!
En eller anden stopper med at spille FIFA 15. Nu er du. Hvor pokker du, mand? Det var nogen, der ikke spiller. Scratch. Oh my. Someone a potion, what? Noget din til. Fucking days. Død. 6 sekunder. Jeg vil til at spectate dig, jo. Lady Cindy. Ja, der kom den på en cykel. Yeah, yeah, yeah. Kom. Kom nu her. Sådan her. Sko. Slowpoke. Sommerfugle med en... Okay, hvad fanden en karne havde mig dernede? En okay, det var simpelthen en... Jeg mødte simpelthen en silkun ned i græs i stedet for. Hvorfor løb du også ind i græs, din... Jamen, fordi vi skulle optage, når manden uanset hvad. Jamen, du cykler ind i græs, din... Men du var stadig væk fra silkun. Jeg gik bare væk fra den, jeg var den bare væk. Det er derfor, man har nogle rails, det er for at tilkutere væk. Der var det stadig bare... En Wimple, ej, en Wimple mere, ej... Det er bare Wimple mand, og så en Wimple, og så sådan en silkun. Og så en stealing af et eller andet, noget dårligt. Haha. En Wimple mere, ej. It's super effective, død Wimple. It's not even super effective, just dead. Fire Wimples, ej for helvede. Kære mand, hvis du nu ikke fanger fire Wimples, hvis du nok kan have en og træne op i stedet for, vil du nok være lidt bedre, skal du se. Yeah. Useless piece of shit. I've all these Pokemon are still lost, What the fuck? Ej, en paralyzing heal. Ej, så kan jeg lave pick nu. Pick? Pick. Pick? Pick. Hvem kan det? Torchic? Ja, du er 14. Nå, du er 14. Fuck dig. For det? Gå bare videre, mand. Og til næste toss. Der... Hvor var jeg ikke sat på, hvor den er i, eller? Det har jeg også. Godt. Det gør vi langt siden. Det er, jeg kan bare ikke se, der er min skærm lidt derfor. Det bliver meget... Team Packet. Altså, jeg er ikke helt over dig nu, det ved du godt. Men det er vel godt, du gør ved mig. Jeg ved ikke, hvad du laver derovre. Jamen, jeg sagde i gang med kampen, ja. Er du ikke færdig med de Wimbles nu? Jeg skal lige op, jo. Og så skal jeg jo lige have lov til at gå hjem der. Would you like to train this, siger den. Du har lige mødt en fra Team Faggot, så. Nice. Paralyze heal. Team Mark, hvad er det så? Ej, en på Tina. For pokker da, mand. På Tina. Så vil vi hellere skifte over til Mudkip. Så er der. Mudkip, jeg vælger dig. Og på Tina misses åbenbart alligevel, som jeg ikke har gjort noget. GG. Den er sgu lidt lige, mand. Den useless noob. Den har ramt mig. What a gun. Team Aqua, you're going down. Team Aqua. Ja, det var så sagde. Du sagde Team Magma. Nej, jeg sagde Team Aqua. Ja. Yeah. Jeg sagde Team Aqua. Aqua. Team Vand. Ja. Yeah. Dø på Tiana med Ember. Død ved Ember. Død ved Køle. Plus Køle. Oven i Køle. Gå nu væk, din sensorvirrede Team Bøs. Pæk død. Run, bitch. Run. Ej, jeg fik en Great Ball, nice. Lå jeg allerede? Åbenbart. Wow, det var ordentligt. Kom, battle mere igen, det skal jeg med glæde gøre. Nej, åbenbart ikke. Der stod ellers op til en Great Ball. Det er så åbenbart ham, der bare tog min Great Ball. Det var en lige... Nej, der var den. Nice. Ah, option. Jeg stod også option i Great Ball, ja. Åh, det skal du fucking tidligt, mand. Det synes jeg også er vildt hurtigt, man fik en Great Ball. Nå, okay. Jeg vil blive med at bruge Razzle lidt endnu. Vil du slås nummer? Nope. Nej. You're just a faggot. Jo, der er F Pokemon tål græs eller andet. Noget med noget højt græs. Sommerfugl, sommerfugl. Oh, de har godt ikke flere sommerfugl. Er det endnu en Wimple, mand? Det ved jeg ikke. Nu skal jeg lige forbi hans ævel med det James. Nej, det er en Nincada. Oj, oj, oj. Nincada. Confusion. Det. Ember. Dead. It's super effective. No shit, sure. Nincada mere. Det er to en Carlos. Ja, vi har måske lige overlevet en smule. Nej, det er smule ikke. Bare lidt. Flyt dig nu, din store fægt. Men jeg tror ikke, vi overlevede op til hjemmen, faktisk. Nej, jeg har fundet en etter. En etter. Vi må bare lære, at vi ikke skal overleve så meget, så. Nej, det er lige meget. Kør bare en ny. Det er fy bange for at dø. Kommer du snart? Ja. Etter. Ah, for... du er bare... Det er ikke mit problem, der er det pludselig kommer en anden silikon på. Silikon! Dræb den. Ej, der er jo. Det gør jeg også. Just Ember! Død, silikon. Død! Direct! Der er du bare en gorilla. How the fuck? Endnu en gang. En Wimple. Det skulle være at bruge det der ting, vi havde overfor. Hvad hedder det? Det er den der scroll der ting, man kunne give til ens Pokémon, der er for, så du ikke
ikke bliver, kan jeg møde fjendtlige wild pokémons ting. Den tror jeg ikke, jeg kan bruge herovre. Det tror jeg ikke, den er aktiv. Måske gør den, måske gør den ikke, men sag. Cleanse-tag ting. Ja, det er i hvert fald givet den til en middag. Ja, okay, så virker jeg nok også, men den gør ikke, så du ikke encounter, det gør bare, der var mindre chance for det. It repels wild pokémon efter holders his first in a party. Ja, men det... Der er ikke en chance for det, den står bare, den repeller dem. Nej, man giver sig TM, bare så vi ved det. Det ved jeg, han gav en TM9. TM9. Bullet Seed. Åh, hvad mand. Nice. Den er ikke nogen, der glæder. Jeg har ikke nogen mine. Bullet Seed, use... Er det en lortehus? Det er... Pretty Petal Flower Shop. Skal vi ikke have nogle blomster? Nej. Der er ikke en pjørn pokeball heroppe her. Der er en pokeball her i resten af de der. Jeg skal bare tage den her. Og så er der også en pokeball der. Pokesion. Eller der. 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 Der er en super potion herop. Wow. Sådan. Det var det, eller hvad? Au, ja. Så møder sig en Wimple. Perfekt. No, Oliver! Så. En Meryl. Oh. Muslap. En Meryl? Ja. En Marill. En Winkle her. En Twinkle. Twinkle en Town. Winkle. Twinkle Town. Twinkle Toes. Ja. Yeah. Water gun. Så jeg synes, at Pochiana bliver trænet. It's not very effective. Jeg synes, det er really effective. Næste to. Hvad vil du? Vil du træne? Du vil gerne træne med mig. Jamen. Det var bare lige ned ad vejen. Jeg kommer nu, jeg kommer nu. Jeg skal lige forbi. Fri. Og alt det her fækker til. Hang on, dude. Ikke så god. Imod en Pochiana. Fight. Pochina, jeg vælger dig! Du er glad for at sige det lyd hele tiden, synes jeg. Det er fordi, jeg prøver at lyde ligesom dig. Haha. Det var god, hva'? Ja, det synes jeg sådan set. Nej, det synes jeg ikke så. Hvis jeg selv skal sige det. Ja, det var den ikke. Joho. Det var den ikke. Joho, du. Nej. Mudslap. Og hende vil også træne mod mig. Perfekt. Dejligt. Så hold op at bruge poses, din store faggot. Så videre, Lasley, Lass, Haley, og en Lotad. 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 You need to Lotad. Lotad. Det var en første Lotad død. Og en Swoomish, okay. Swoomish. Magikarp. Ah. Må jeg ikke få en Magikarp? Nej. Må jeg ikke tage en Magikarp med over for den anden verden? Nej. Hvorfor ikke? Nej. Hvorfor ikke? Fordi du sagde, jeg ikke var svin med. Men du må også have en Magikarp lave lidt med. Nej. Jo, du må. Det er det sagt, du godt må. Ja, men bare fordi du siger, at det ikke passer. Og et dobbelt duel, mand. Fedt. Jeez. Her på broen. Jeg skal lige have min Rise Skin i hvert fald. Første dobbelt duel ever. Jo, så that's enough. Come back. Twins, GG and Mia would like to battle. Jeg vil også gerne en C-Dot og en Lotad. Hun svag lorte ting. Lad os se Bite på den der og... Ember på C-Dot. De skal gerne dø begge to, så. Ja. Yeah. Død C-Dot. Critical Hit, de kunne lave 6, så det er sådan set bare en walk-over. En walk-over. På tjener. Ja. Der er en Natsu. Ralt, jeg vælger dig. Så er han også død. Det var en hurtig dobbelt duel. 10 out 10. Det var med penge i G i starten af det hele. Hvad siger du? Sådan 72 dollar, er det jo ingenting. Så bevæger dig nu din åndsfase, så er du retard, altså. Jeg vender på dig nu. Den kan da ikke bevæge sig. Løb nu din store fag. Tak fordi han endelig fattede, at han skulle løbe udenom. Den må I så. Nice. Og så skal vi lige igennem et dobbelt rally der. Hvad havde de? Ja, lov til at sige det. Så tager vi rally top foran. Egentlig meget, når det er en dobbelt duel. Ja, det er, ja, det er præcis. Rats er stadig den vigtigste. Så kommer op, kan bare stemme lige her. Jeg spiller en 0-14, eller hvad? Ja, det skulle du mene. Ret tæt på. Nice. Yes. Rats er lige gået 14. Ja, den skulle bare gerne gå lidt. Ellers skal den i hvert fald dø. Min Torchic, den er level 15. Fucking cheating, bitch. Hvordan da? Det du gælder. Okay. Ja, du er. Nej, så jeg læser på noget af bunden, der var i derfor. Okay, make escaping easier, wanna race, så jeg kan simpelthen escape hurtigere med min Pochiana. Så det er den specielle ability, det er, at den er ja, god til at escape? Ja, det er run away. Fucking
Okay. Jamen, så kan man også vælge at prøve at flygte for modstanderen af. Runner Ray. Okay, jeg har en Pokémon her, den specielle evne er, nogle Pokémon, de kan ikke blive falde i søvn og sådan noget. Den her, den er god til at løbe sin vej. Og så er der Torsik, som er hold nu kæft, Møjs Køllinger. Så vi gør der, at det ildangreb, de bliver bedre. Så. Da. Fiskerne her nok gerne kæmpe imod os, tror jeg. Se. Vil du noget? Ja. Den er afsendt. Ralts. Ralts? What? Ja, en lille liten Ralts. Det ved jeg ikke, hvad man har. Jo. Magikarp. Okay. Level 1 Magikarp. Nej, det... Nej, der er ikke nogen level 1, nej. Hvad så, hvis jeg har en level 1 på mig? Nej. Det håber jeg ikke. Gud, du ikke har. Hvorfor må ikke det? Fordi så snyder du. Det gør det ikke. Det gør du da. Hvorfor? Så er det en, du har taget for din box. Det er da bare at fange en Pokémon i nat og så tage den op. Ja, det... Nej. Det bliver du ikke noget med her. Jamen, vi har sagt, at jeg kun lavede 30 max, så nej. Det vil jeg ikke sagt noget om. Jo, det har jeg da. Jeg kan ikke huske. Jo. Nej. Idiot. Kan jeg ikke noget til. Retard. Jeg har ikke gjort noget. Retard. Hvorfor er du færdig nu? Fordi jeg skal ræbe med mine patienter. Det er hende, det er en gammel dame over. Vil du noget, gammel dame? Berry, bla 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 bla. Chesterberry, woo! Hvad er en sæt, det gør? Det kan ikke huske, det er det, vi skal se. Jeg er bare lidt væk fra hende først, for hun... Godt, han halvbar på, når det bliver used en battle to wake up, nice. Yes. Og der kommer en Flygon der. Ja, så godt. Flygon. Flygon. Oh. Så det kommer op her, og healer mere, så skal I i vores rival-duel snart, faktisk. Oh no, a disaster has befallen my rival. Heal. Jeg vil have tre Pokémon, ligesom dig. Go up to see you later, okay. Og see you again, something. Op her... skal jeg tænke på, hvor man kan her. Jeg tror, vi skal herop først. Skal vi ikke gøre? Det ved jeg ikke, Timmy, hvor der er henne. Skal vi ikke, nej. Skal vi ind hjemme først? Det går der. Det ved jeg, jeg er bange. Skal vi det? Det går lige, vi skal det. Skal vi tage vores duel nu, eller hvad? Vores duel? Ja. Dem, du kan have to Pokémon nu. Ja, jeg skal lige have fjerne en, så. Mhm. Kom herned. Ja, prøv. Men jeg har det der fagging lag ting. Ah, nice. Det der faggity lag ting. Nice. Hvad så? Ja. Løb med dine store fagger, altså. Sådan her. Retard, altså. Bum. Go! Jeg er klar. Det skal lige stille os rigtigt. Okay, hold på, det er en stor myte der. Time limit, normal mode. Kom, nu har jeg din store gorilla. Du er meget dårlig til at stille dig rigtigt, jeg er også klar over det. Nice, level 15. Ja, det var min Totsik, har jeg sagt. Cheating bastard. Hvor er det cheating? Det er der kunne have levet i de kampe, vi har haft. Det er da ikke cheating overhovedet. Det kan jeg absolut blive. Totsik, that's enough. Come back. Pick I Mudslap. Super effective, what? Hvordan kan Mudslap være super effective? Det er selvfølgelig egentlig også mudder mod et bål, vil også. Jamen, det sagde jeg ikke, altså. Det giver ikke nogen mening. Det gør, at der mudder mod et bål er faktisk ret effektivt, jo. Skal du huske. Ja, okay. Pick! Torchic, that's enough. Come back. Ralts, jeg vil. Jeg er dig. Mudslap. Kom så... Teleport! Ja, prøv teleport. Ud af kampen med dig. No, Oliver! Ja, så kommer Poutine ud og sådan noget nu. Jeg har ikke en Poutine, ja. Nå, lad os tage Ralts, og det er selvfølgelig et level højere, GT. Der for helvede, det går ikke. Ralts, that's enough, come back. Torchic, jeg vælger dig. Confusion. Ja, det er den på. Bitch. Get wrecked. Get wrecked, hvad mener du? Hvad? Jeg sagde ikke noget, jeg gjorde ikke noget. Hvem? Hvad? Hvorfor? Jeg hørte ikke noget. Kæft, Ivan. Jeg hørte ikke noget. Det var ikke særlig effektivt, jo. Nej, det er klart, du bliver så i kamp, hvem der dør hurtigst i den lort der. Loke set burde jeg vente, fordi jeg har højere level, men selvfølgelig så er din stats andet eller sådan en. Ej, brugte du Growl, eller hvad fanden lavede du? Nope. Cool. Brugte du dobbelt team, så? Nå, så dem er den på, hva'? Nej, jeg har brugt det, ej, så...
Det er godt for, altså. Det er lige meget. Du kan ikke overvinde min Rods. Jo, jeg kan så. Det kunne du ikke. Nej. Nå, hvad er det, top første kamp? Nå. I am the champion, my friends. Ja, første gang ever. Down. And I keep on fighting. Kan du huske, hvad jeg vandt i hele tiden? Kan du huske, hvad jeg vandt i cancer hele tiden? Det var mig. Jeg vandt sgu da i starten hele tiden. Nej, det gjorde sgu ikke. Hvad fanden vil du vide? Skal vi gå ind tilbage? Jeg ånede dig sgu da i starten, mand. Nej, du gjorde ej. Jo, indtil du fik din fucking aber. Og så begyndte du også at købe Pokémon bagefter, og så snød du bare endnu mere. Nej. Det var inden jeg overhovedet begyndte på det. Næh, cheating bastard. Næh. Jo. Du kan bare ikke tåle at se det i øjnene. Jeg er jo bedre end dig. Hvorfor er det ikke, du købte Pokémon, man? Det var inden jeg overhovedet begyndte på det. Det var også late game. Næh, og du havde også sin fucking aber. Ja, og... Og du vidste også, hvilke Pokémon der var gode, jo. Det havde, jeg har ingen idé om, hvad fanden var godt. Du havde spillet spillet før. Nej, det var bare en hel del aber. Nej, du vidste, at den var fucking OP. Nej. Jo. Nej. Fag det fag. Nej. Jo. Nej. Nice to you, dude. Jeg har været modkæb, når jeg går level her, inden jeg når helt op til sidste mand, så har sådan ting. Dø, så er Geodude. Geodude. Jeg er lige blevet burned af min ember. Geodude. Sådan død. Geodude. Du er jo glad for at lave en masse lyd. Jeg skal kede mig. Jeg er træt. Jeg er overtræt lige nu. Jesus Christ. Det er jeg. Jamen, det er ikke mit problem. Det da. Okay. Alle dit problem. Apparently. Geodude. Har han to Geodudes, eller han? Jo ja, to Geodudes. What a fact effect. I hvert fald ham jeg er imod lige nu. Ham den gamle mand ting. Ja, ham, eller ham der traveleren der. Eller ham stod øverst, ja. Ja, ham travel ting. Trods den her. Ja. Jeg ser en pækker imod en Brock Pokemon, det er ikke super effektivt. Det var heller ikke nej. Det var endnu dårligere. Okay, confirm, oh, det er lov. Oh man, I lost. Åh, oh, shit. Så kommer en lille knægt nu. Dø så, Geodude. Tak. En Geodude mere. Nej. Toxic går måske level 16. Ja, jeg skulle meget gerne nå level 16 med min modkit. Ja, hvis de her to Geodude spurgte, måske hvis jeg heldig går lade mig komme level 16. Jeg tror, at min Toxic går lavet efter en kamp her. Ja, var din også allerede level 15? Jo. Jo, min er kun level 14, tror jeg. Mm. Så ja, hvis du allerede var level 15, så skulle du fandme gerne gå... Det kan man på, at jeg var inde i 15. Nej. Jo. Altså, jeg har en Geodude mere, så vil jeg gå level 16 med min modkit. Så er halvvejs. Ja, der kan en enkelt træner, men jeg kan tage først. Ja, det feedede... Touchdown... Jeg kan ikke kæmpe mod ham, der touchdown. Åh, det udvikler sig! Combusken incoming! Udviklingen lige inden vi skal op til... Ja, fucking... det var derfor, jeg også godt lide lade... Yeah. Ja, du er ævler... Hold nu kæft! Åh, Combusken has arrived! Kom Gaylord. Og så skal vi så lige kæmpe imod... What? Imod hvad? Ham der drengen? Har du engang gjort det nu, eller hvad? Ja, nej, det er en udvikling, jeg følger. Nice. Det skal jeg bruge tid på, og så... Min kamp mod drengen forsvandt lige. Nice. Nej. Jeg ser lige nu vennerne på, at du skal trykke på noget, kan jeg se. Jamen, jeg kan ikke komme ind i kampen. GG. What the fuck? Jeg ser din kombosken, der står klar til... Jamen, jeg kan ikke komme ind i kampen. Nice. Så går jeg lige op og fortsætter med at åne Pokémon. Bleder og tingene. What the fuck? Truflok. Hvad? Jeg har ikke gjort noget. Min kamp er simpelthen gået større. Hvad i helvede er det for noget? Jeg prøver lige at genstarte spillet. Nice. GG. Åh oh shit, level 15. Fuck, what the fuck? Ja, selvfølgelig. Stilling is now offline. Nej, der er level 15, Geodudes. Ja. Fuck, what the fuck. Så også level 16 nu. Yes, sir. Kom så meget skib. Hvorfor udvikler du ikke bare efter vi er i kamp? Det er lige meget. En nose pass. Shit. Ja, den er OP as fuck. Jeg bruger bare watergun på den lige meget. Det er nu. Super effective. Den bruger rock tomb. Oh no. Min speed fell. Oh no. Watergun. Så er jeg simpelthen nu spawnet til tilbage til fucking Pokemon Center. Nice. What the fuck? GG. Jo, hvad ikke det koster mig kamp imod den? Det kunne være så fedt, hvis det gjorde. Ligesom det har været fantastisk. Nej, det har gjort. Ligesom, nej, ligesom det op ved Fantastic Four. Åh, gudslov, det har det ikke gjort. Åh, oh, thank god for det. I am the champion, my friend. Nej, du
Still still. Damn. Du er ikke nogen champion. Yes. I just went by it. Ja, yeah. Wow, det er bare useless. Det er sgu da bedre end Foresight. The user endures attacks for 2 turns, then strikes back double. Det bliver spændende. Fuck Foresight. Cool. Kom så, kom også Andersen. Var det din gym, eller var den udvikle sig, eller? Ja, den vil... Første kill, første, hvad hedder det, kill op, gym leaderen ville den til at udvikle sig, men det kunne den så efter, vi kamp, så det er først nu, den udvikler sig efter alle tre Pokémon deroppe. Nice. Fucking bullshit der, man. Yep, nice. What? Mudkip is evolving! Woo! Oh my god! It's a Marstorm thingy! Marstorm. It's a Lotad. It's a... Simpelthen Mudkip ud af, simpelthen til Lotad nu, confirmed af Ice Guy. Ja, man. Tak for det. Ej, fedt, man. Jeg har fået en Rock Tomb. Nice. Sådan. Jeg skal lige ud og se, man. Så er det min tur til, og så kører vi mod Roxanne. Kom her, træner. Jeg er lige med din egen trænerskole. Jeg skal nok fjerne dig. Fuldstændig fra det landkort her. Fedt, mand. Jeg har mest ikke mistet nogen angreb på, at den lige gik level 17 derinde. Nice. Hvor var den første udvikling, så der er jo så. Mm. Jeg kan se noget. Så jo, dude. Level 12. Dude. Så er jeg ekspekt min kamp, jo. Ja. Hvad? Det var inspekt min kamp. Inspekt din kamp ligefrem. Jeg ser på det her spektat. Inspekten. Okay, inspekten, som hedder spektat. Nice. Nose pass ting først. Det hun skifter ned med det samme. Nice, hun er bange for Rats. Mm. Det kan jeg forstå, fordi Rats dør lige om lidt. Ja, yeah, men stadig, jeg kan slås. Lock 2! Det er min plan, der. Ja, man, det er din plan. Så er Nose Pass skadet ret hårdt. Bettina. That's enough comeback. Geodude, dude. Hun står ud med Geodude, så gik hun over til Nose Pass med det samme. Mhm, det er nice. Geodude. Get wrecked! Nice double bite. Hvad laver Geodude? Oh god, oh, det går ud. Oshi! Shots fired! Død! Geodude! Og så kommer der en åndssvagt Geodude mere, der bare siger... 100 XP! Og Tina lavede op 14. Sådan der. Så kommer der Geodude 2 på dig nu. Så... Bite, kom så... Dobbelt, kan vi få en dobbelt bite ud? No. Geodude flinched. Og så kan vi få en triple bite ud? Please? Nej. Dead. You dead. Yes. Har du lige... Du har sgu lige været ude og heale alle dine Pokémoner, mand. Ja. Hvordan fanden har du så allerede kunne være død så hurtigt? Fordi det er, at mine andre Pokémon de er mere level. Så sang jeg dem, du havde, jo. Det er det ikke. Jo. Det var det høje level, mine var. Det er, der er flere Pokémon, jeg har kun 2. Det er kun Komposken, der er højere level. Det er lige meget. Engang, det er, alle dine Pokémon har faktisk... Jeg var level 15, da jeg kom herop. Du var allerede level 16. Ja, men Ralts var kun level 13. Men det var kun med én Pokémon, Ralts. Jeg var kun level 13 med Ralts. Det var kun én Pokémon, Ralts. Jeg var da stadig kun level 13 med Ralts. Nej, du har lavet 14 med din Ralts. Kom nu, Nose Pass. You can do it. Du har lavet 14 i vores kamp. Det er det samme. Det er da ikke. Det er du højere. Det gør, at du skal mere. Potion. Ember. Kom nu, Nose Pass. You can do it. Ja, bare brug... No, vi må ikke bruge potions. Det må vi gerne. Ja. Yeah. Rock Tomb. Fuck. Nose Pass. Nose Pass. Har du nogen idéer, hvor langt vi har optaget nu? Ja. Hvor langt har vi optaget? Det ved jeg ikke. Du sagde det, jeg gjorde ikke. Jo, men en halv time eller sådan noget. Vi ender også episode efter den her kamp her. Ja, det tror jeg også, vi skal. Ja, come on. Kom nu, Nose Pass. Lav Critical Rock 2. Fring i. No. Ja, hvis vi også nu er jo bare til Norge igen, jo. Så var det bare længere tid. Double kick. It's super effective. Get right. Oh, shit. Jeg gemmer lidt spænding til sidst. Ej, du gjorde ikke. Jo, det gjorde jeg. Ej, du er ved at fail. Nej. Det kan du se. Hvordan kan du se det? Du kom med 3 fuldt healede Pokémon, og er stadig ved at smide hele lortet væk på gulvet. Det er det ikke. Det var du der. Det var jeg da ikke. Hvis I synes derude, hvis I synes, at du er ved at smide det hele væk, så skriv lige i kommentarfeltet. At vej til noget ret. Nej. Get out of the way, bitch. Jeg vil bare på double kick noget før. Hvorfor gør du så ikke det? Fordi jeg har noget spænding i det. Fyre du helst en bitch, hvor der er for OP i mine kampe, og kører igennem lorten. Så den gang træder jeg kampen ud. Ligesom i vores friendly duel ting, hvor du også tabt. Der prøvede du også at trække den, eller hvad? Så trak den for lang tid tabt. Nej, nej, jeg trak den ikke. Der var du bare højere level med mig med de andre Pokémon'er. Du havde højere level, jeg havde, men jeg havde 2 14'ere. Du havde en 15'er og en 14'er. What the fuck, get out of the way, der kom en Team Riot, eller Team Mark, hvad er Team Mark? Team Mark, ja. Der kom en Team Mark, og så kom en mand her. Please don't take my goods in! Og så blev han herop, okay. Så kan du bare løbe din vej hernede og hele ting, hvis du vil. Så lad os komme ned og heal. Jeg har healet. Magic.
Så er nej. Jeg skriver det senere. Der er jo. Hilt. Hvad nu? Jeg kan bruge min købevogn nu. Ja, men det skal jeg ikke gøre. Hvorfor ikke den er så sød? Fyre, du har sagt, at jeg ikke kan bruge min, så må jeg heller ikke bruge din. Nå, jamen lad os en episode af os. Ja, jeg har det der sagt, ikke? Ja, hvad? Ja, lad os en episode af. Hvorfor? Jesus Christ. Det er hvad jeg har at gøre med hver dag, det her. Hvordan fanden tror du, jeg har det? Jeg har dig at gøre med. Jeg vil tabe til en fucking noob trainer, mand. Ser vi det? Åh, oh, shit, he mad. Så er jeg bare oven i dig. Nå, jeg håber, at flyve ud i episoden, så om ikke andet. Vi ses. Nice. Snart igen. Bye-bye.